Og her er det en som nøfker i natt eiendom jeg ikke gør. Let's go. Jeg troede det var nøf i dag. Kiel klokken. Hvad? Det er nøf. Overtid. Okay, jeg skal lige komme klar. Let's do it. Hvor er det der? Hvor er han nå? Den her vil jeg godt have. Det er godt. Du kan blive ved med at gå ind i min video. Au. Okay, alle sammen. Det var det sammen med det røvhul, som er der nu. Fuck dig. Nå, men ja. Husk ligesom altid med de her nerf lort. Undtagen hende den første. Kommenter, hvis jeg vil have fails. Masser og masser af fails, og du skal ikke engang røre den fucking gun. Okay. Okay, så selvfølgelig. Hans kanal kommer til at være herop. Min kanal kommer til at være herop. En af vores, eller vores venners kanal kommer til at være her. Og en dum video kommer til at være her. Okay, det var det.